att det kom. Aha. Det är Jens. Och det är Mie. Och tillsammans är vi LOOP.bz. Både Mie og Jens har de egenskaber, de er jo nogle utrolig åbne personer. Når man går ind i en samtale, en dialog, jamen så kommer man ud med måske både spørgsmål, men også svar. De er utrolig gode til at gå ind i det her med at facilitere en proces. Projektet bliver udviklet i en dialog. Jeg har været med i stadsutveckling på olika sätt. I dels i tävlingsform, men också i dialogform, men aldrig på det här sättet. Det utmanar en som arkitekt, inte bara rita utan tänka mycket. Alltså det som händer är jätteintressant. Det är många olika grupper som samarbetar. Alltså något av det vi tror riktigt mycket på, det är mångfaldighet. Det är oerhört viktigt att man har den här dialogen med de boende. Hur får vi hört? Hur får vi givet plats? Hur säkrar vi oss at de enkelte individer i en vilkårlig gruppe føler, at de er positiv, aktiv og værdifuld. Den sammenhæng med at være i stand til at holde fokus, hvad går det her ud på? Og man skal jo ikke tage fejl af, at Jens og Mie ved godt, hvad de vil have. Vi tror på, at man skal udvikle skole på baggrund af et kendskab internationalt. You recognize the children, the teacher, what's happening here? Det som man lægger mærke til, og som andre lægger mærke til, når de kommer her, det er, at det, der er anderledes i Danmark, det er den måde, voksne og børn er sammen på. At holde afstand til et menneske, man ønsker at involvere i en læringssituation, det er dybest set meningsløst. Det er totalt umuligt. Det finns någonting som man kan som är väldigt sympatiskt med deras ambition, även om man inte som, för den kräver inte att man alltid håller med. Ibland kan man ju i och för sig få mer fart på ett projekt om man har en som bestämmer så här ska det vara. Men då lägger man ju allt tillit till att den personen också vet hur det ska vara. På engelska har vi ju det här everything went according to plan. Hvis du kan beslutte allerede nu, hvordan det skal være om et år, så har der ikke været nogen udvikling. Jeg tror, at om vi virkelig vil mene alvor med at lykkes, så måste vi også tillåta at forstå kompleksiteten, så at vi ikke fortsætter med enkle løsninger. Begrebet dynamisk planlægning, det lærte jeg meget via samarbejde med Jens. Den proces, hvor man venter med at tage beslutningerne til viden er størst. Det er et mycket, mycket roligere sätt, det som vi gör nu. Mere sympatisk og roligere sätt at jobbe. Ja, som samarbejdspartner, så er de også gode til at give en et frirum. Det anerkendende, det er meget flad struktur. Man får simpelthen godt. Kan vi sige, og vi har et grundlag, hvor vi stadig kan udvikle det. Ikke sådan, at vi siger, at nu er vi færdige, og nu har vi modellen, men vi har en grundlæggende model, man kan bygge videre på. Til gang i en tankeproces. Altså, man skal være åben, ikke? Åben for fordi det er de.